Kan et fusionskraftværk nedsmelte? Altså noget af det værste, der kan ske for et normalt atomkraftværk, er det, vi kalder en nedsmeltning. Og det kan ske, hvis kølingen svigter, så reaktorkernen bliver så varm, at den simpelthen smelter. Og i værste fald kan det give radioaktivt materiale ud i omgivelserne. Så kan det også ske for fusionskraft? Lad os høre en ekspert. Hvad er det værste, der kan gå galt? Så det værste, der kan gå galt med fusionskraftværk, jamen det er, hvis nogen kommer og ødelægger dit kraftværk, ja, så har du en energikilde, som bliver slukket for i en periode, altså så du mangler noget strøm på elnettet, ligesom med alle andre kraftværker. Fordi fusionsenergi kan ikke gå galt. Der er ikke muligt for kraftværket at nedsmelte eller eksplodere, så det er en meget, meget sikker måde at lave energi på. Så i normale atomkraftværker, jamen der starter du en kædereaktion, og så sørger du hele tiden for at bremse den kædereaktion, så ikke den løber løbsk. Hvorimod i fusionsenergi, der er ikke nogen kædereaktion, og det gør det jo væsentligt sværere, men også har den følge, at det ikke kan løbe løbsk. I et fusionskraftværk, der skal du have de perfekte betingelser, for at du overhovedet kan lave energi. Og hvis noget er galt, ja, så laver fusionskraftværket ikke længere energi. En del af sikkerheden ligger i, at det er så svært, så vi prøver at holde vores plasma i den helt ideelle, stabile konfiguration, og hvis vi varierer en lille smule for det, ja, så fungerer det dårligere. Ja, så stopper du med at have et perfekt plasma, og så stopper du med at have energi for fusion. Det vil sige, det vil ikke kunne løbe løbsk, det vil bare slukke for sig selv. Alexander forsker i fusionskraft, som er noget, vi måske kommer til at kunne bruge til at lave energi i midten af 2050'erne. Kæmpe tak til Alexander Trysø.